Mit navn er Lykke, og det er mig, der står bag happygrow.dk, som står for de her hydroponiske urtepotter. Og lige præcis hvorfor det er smart, det kan jeg vise dig. Kom med! Nu er vi nemlig kommet ud i min have, og lige nu ser den sådan rigtig trist og vinteragtig ud. Men jeg elsker at bruge tid herude. Jeg har anlagt sådan en køkkenhave, som jeg simpelthen er så grå og trist. Og jeg er ikke særlig perfektionistisk, og det her med have er nyt for mig. Så meget af tiden, den prøver jeg mig frem. For eksempel i sommer anlagde jeg mit orangeri, og det blev fuldstændig overtaget af tomatplanter. Der står sådan en stol derinde, og der sad en tomatplante, man kunne næsten ikke komme ind. Så på et tidspunkt ser jeg, at man kan dyrke hydroponisk. Det vil sige, at man dyrker uden jord, og i det her tilfælde også med kunstigt lys. Og det gør, at det er meget mindre at vedligeholde, og det tænker jeg, det er lige noget for mig. Så sådan her ser den ud, når den står på mit køkkenbord. Jeg har basilikum, som er kæmpe store. Jeg har aldrig set noget lignende. Det her, det var nogle mynte, som jeg vist nok havde fra supermarkedet. Jeg har lige sat dem i, og i lang tid er der ikke sket noget som helst. De har ikke fået nok næring eller nok lys. Men efter jeg har sat dem i den hydroponiske urtepotte, så er den altså blevet helt tæt, og jeg har allerede klippet noget af den og lavet te af den. Og herover der spirer der altså en lille koriander, som jeg er spændt på at se, hvordan den kommer til at se ud. Der er kunstig lys her for oven, som er LED, og som hjælper urtepotten med at skabe det rigtige lys. Og så er rødderne altså hernede i vand. Og du kan se herned, der bliver vandet iltet, så det ikke går i forrådnelse. I vandet er der næring. Lyset det tænder og slukker selv, sådan at planterne har den optimale vækstbetingelser, som giver større afgrøder. Og det er altså ikke kun urter, du kan så i den her. Det er blandt andet også tomater, salater, chilier. Så det er virkelig nemt, og det kræver en minimal indsats for dig. Desuden så har vi en kundeservice, som svarer inden for 24 timer. Vi har 30 dages fuld returret, og så kommer din pakke inden for 2 til 4 dage. Vi ses!